Det her er Adam. Adam har gjort sig nogle metodiske overvejelser, som han har grublet over længe. Hvor kan han dog få afklaring og blive lidt på rette spor? Adam har fået en god idé. Og hvor er Adam på vej hen? Det var vist ikke her, Adam skulle ind. Det var Metodevagten. Selvfølgelig Adam. Hos Metodevagten kan du stille spørgsmål om alt mellem himmel og jord. Du kan få afklaring på metodiske problemstillinger, få hjælp til ugesæden, eller få forklaret komplicerede begreber. Metodevagten. Et skub i den rigtige retning.